Men det er sådan set også noget med at få nogle gode økonomiske værdier. Og der kan man jo se i nogle af de her nye finansielle ungdomskulturer, der vokser frem online, at det er nogle radikalt anderledes økonomiske værdier, der vokser frem, som netop handler om finansiel succes, som handler om passiv indkomst, og som også hurtigt bliver fortællingen om, at det kun er nyttige fjolser, som har et 8-4 job og får en almindelig løn. Det er svagt at spare op. Man skal hellere investere sine penge. Og så videre, og så videre. Og det er sikkert virkningsfuldt, fordi det ikke nødvendigvis er helt forkert. Noget af det, ikke? Men det er jo heller ikke helt rigtigt. Og det er endnu et af de steder, hvor det er væsentligt, at vi som voksengeneration er en lille smule mere til stede i den samtale. For måske at være med til at skabe en god økonomisk dannelse, som en del af den samlede dannelse. Du lytter til Københavns Universitets seneste forsøg på at forklare verden. Sammen undersøger vi, hvad vi ved, hvad vi ikke ved, og hvad vi diskuterer endnu. Velkommen til Verden forsøgt forklaret. Mit navn er Anders Hov Rasmussen. Jeg er journalist med mere. Og jeg sidder her med en forsker, der ved utrolig meget mere om computerspil end de fleste. De senere år har hun især undersøgt det efterhånden meget tætte parløb mellem gaming og gambling. Hun har set, hvordan især unge drenge bliver lokket ud i noget rigtig rod, som de har svært ved at komme ud af igen. Det skal vi høre meget mere om. Vi skal også høre mere om gamingkultur, både den sunde og den usunde. Men først vil jeg gerne lige endnu en gang bede at byde velkommen til denne uges gæst, medieforsker Anne Mette Thorhauge. Anne Mette, jeg ved ikke, om du ved det, men jeg går rigtig meget op i tennis. Ja. Jeg skriver om tennis, jeg snakker om tennis som en del af mit arbejde, og nogle gange bliver jeg spurgt, hvordan det er blevet sådan. Og så fortæller jeg som regel, at jeg voksede op lige ved siden af tennisbanerne i Frederiksværk. Og jeg spillede tennis, og jeg så Ivan Lendl spille tennis til Wimbledon inde i mit fjernsyn, og jeg var helt bit af det. Det er ligesom min forklaring. Nu får du anledning til at give din. Hvordan er du endt med at nørde dig så meget ned i computerspil? Altså, jeg tror simpelthen, jeg begyndte at interessere mig for computerspil og gaming som en kulturform, som manglede anerkendelse og som manglede beskrivelse. Altså, man kan sige, det var også, da jeg i sin tid begyndte på film- og medievidenskab på Københavns Universitet, der hed det Cultural Studies og sådan en generel interesse for populærkulturen som en kulturform, som fortjener lige så meget anerkendelse og lige så meget forskningsmæssigt fokus som alle de sådan fine kunstarter, kan man sige. Så det er jo også derfor, at egentlig i udgangspunktet og stadigvæk den dag i dag, så betragter jeg gaming i sig selv, altså computerspil, som en væsentlig og legitim kulturform. Så når jeg bliver kritisk i min forskning, er jeg egentlig ikke kritisk i forhold til computerspil som sådan, men i langt højere grad i forhold til nogle af de nye forretningsmodeller, der lige nu vinder indpas i domænet. Det vil sige, at når du hører forældre sige, min søn han sidder 4 timer foran skærmen, så er du ikke bare per automatik bekymret på hans vegne. Altså der siger du, der finder også, eller kan finde, virkelig væsentlige, vigtige ting sted der. Ja, for søren, altså en raid i World of Warcraft tager 4 timer, ikke? Og det er jo en væsentlig, altså det er en væsentlig fortjeneste at gennemføre sådan en. Altså det synes jeg egentlig ikke, der er noget som helst forkert i. Det er ikke meget anderledes end at sidde og se en serie på Netflix, eller spille fodbold, eller brætspil med vennerne, eller sådan. Der er ikke nogen grund til at problematisere den aktivitet i sig selv. Det er meget mere den måde, gambling vinder indpas på forskellige måder lige nu i tiden, som man måske skal være kritisk i forhold til. Så måske i stedet for at problematisere gaming i sig selv, burde man nok stille nogle interesserede spørgsmål til, jamen hvad er det for et spil, og hvorfor tager det 4 timer? Hvem spiller du med, og hvordan betaler du? Så kunne jeg tænke mig lige at spole lidt tilbage, fordi jeg forestiller mig, når du fortæller om, hvordan da du kom på film- og medievidenskab, der befinder vi os i 90'erne måske. Ja.
Hvis vi skruer endnu længere tilbage til din barndom, altså jeg ved ikke, hvor stor en rolle computerspil spillede der, men det må du egentlig gerne fortælle lidt om. Og så kunne jeg også godt tænke mig, at du fortalte om, hvad det var, der karakteriserede spilverdenen, dengang du var barn, i forhold til nu. Altså, jeg tror, de to væsentligste erfaringer, jeg gjorde mig med gaming eller computerspil i mine børne- og ungdomsår, var for det første de her bip-bip-spil. Er der nogen, der har husket bip-bip-spil? Ja. Og der var altid nogen, der havde fået sådan en fin lyserød bip-bip-spils-aggregat af sine forældre i løbet af sommerferien. Og derfor var helt utrolig populær henne i skolen, fordi man gerne ville være med til at sidde og spille Donkey Kong, eller i hvert fald se på andre, som spillede Donkey Kong. Ikke? Så det husker jeg egentlig, at det var sådan en del af sådan nogle, pludseligt opståede diller henne i skolen. Og så kan jeg især også huske, de spillemaskiner, der stod i forbindelse med grillbaren ved biografen i Holstebro, hvor man netop også kunne spille Mario og en række andre spil, og så der fik man jo også brugt ret mange penge på at smide 1 kroner, var det vist på det tidspunkt, i automaten for at kunne spille videre. Men fælles for de to steder, det var, at det var en utrolig social aktivitet. Det var noget, der virkelig samlede børnefællesskabet. Og jeg tror måske egentlig ikke, jeg ville have fattet interesse for det, hvis ikke det netop var fordi, at det var det, man gjorde for at relatere sig til andre mennesker. Det var en måde at være en del af en venskabsgruppe på. Og det er gaming for rigtig mange, og især for unge mænd i dag. Og det er jo også en anden væsentlig grund til, at man ikke bare uden videre kan afskære det og sige, det må du ikke gøre overhovedet. For mange gamere, og især unge mænd, der er det virkelig en måde at være en del af et fokuseret socialt samvær på. Ja, det er jo ekstra vigtigt for tiden, hvor vi læser den ene historie efter den anden om, hvor ensomme især unge mænd er, hvor få de har at snakke med. Ja, og det kan sagtens være et sted, altså, hvor man kan mødes med nogen. Altså, det har vi jo egentlig nogle ret håndfaste data på, kan man sige, at vi ser simpelthen bare en overvægt af drenge, der ofte spiller i hold og ofte spiller imod andre, hvor vi kan se, at de unge kvinder er meget mere tilbøjelige til at spille alene som en eller anden form for individuel adspredelse. Så hvis man er bekymret for ensomhed i regi af computerspil, så er det faktisk de unge kvinder, man skal være bekymret. Er der nogen bud på, hvad den forskel går ud på? Eller nu bevæger vi os lidt uden for dit nu freestyler vi lidt, men jeg har nogle forskellige bud, både på grundlag af sådan egne, anekdotiske iagttagelser, men sådan set også kvalitative data, som er ved at være lidt gamle, men stadigvæk peger på, at de piger, vi interviewede i vores tidligere undersøgelse i hvert fald, de var jo sådan meget, pligtbevidste. Og det der med at game, det var sådan en ting, man belønnede sig selv med, når man sådan ligesom havde overstået lektierne eller dagens opgaver i det hele taget, eller havde været til svømning eller andre ting. Mens det for drengene i langt højere grad var, en hobby, som man var klar til at investere mange timer i, simpelthen fordi, at det fortjente ens adspredelse jo. Altså ens adspredelse var noget, som man med stor naturlighed afsatte tid i hverdagen til. Det lyder som om, der er en vis parallel mellem computerspilsverdenen fra din barndom og så i dag i forhold til det sociale. Altså, at det er noget, der kan samle. Ja. Hvad hvis vi skal kigge lidt på forskellen? Altså, hvad er markant anderledes i dag i forhold til dengang? Altså, der er jo selvfølgelig det, at det hele er flyttet online. Og det har skabt nogle nye hybride rum, som skaber et overlap til en hel masse andre kontekster, og det er både på godt og på ondt. Prøv at forklare hybridrum der. Jamen, altså på den måde, at du både spiller med dine venner, det gør man stadigvæk i udpræget grad, men man spiller jo også med alle mulige andre, som man måske ikke nødvendigvis kender så godt, og som for langt de flestes vedkommende vil en det godt, men som måske også for nogens vedkommende ikke vil en det lige så godt. Altså, så det er en meget bredere vifte af sociale relationer, som man kan indgå i. Og det er også overlap til andre sådan, økonomiske systemer. Det er jo noget af det, vi skal tale meget mere om nu. Så det er jo i hvert fald en forskel. Og så må man sige, at forretningsmodellerne er skiftet markant. Ikke? Hvor man kan sige, helt op til starten af det nye årtusind, der var det stadigvæk noget med, at computerspil var noget, man købte
på DVD, lidt på samme måde, som man købte musik på CD'er, og man købte romaner i bogform. Ikke? Og der er det jo i stigende grad blevet sådan en eller anden service, man køber sig adgang til. Enten med et abonnement, eller med sin opmærksomhed, eller også gennem de her mikrotransaktioner, som spiludbyderen så har en interesse i at drive i vejret på forskellige måder. Så forretningsmodellerne er skiftet markant, og det folder sig selvfølgelig også ind i selve spilaktiviteten på forskellige måder, det er klart. Det kunne jeg godt tænke mig, at vi dykkede lidt ned i her. Måske ved at du til at starte med fortæller helt præcis, hvad du mener med forretningsmodeller i forhold til spil. Ja. Prøv at gå i dybden med det. Ja, altså man kan sige helt overordnet, kan man nok skelne imellem 4 sådan principielle forretningsmodeller i computerspil. Der er selvfølgelig kombinationer og variationer over dem. Men man kan jo helt overordnet skelne imellem det, man sådan ligesom kunne kalde engangssalg. Ja, det var ligesom i gamle dage, da man ligesom købte den fysiske genstand. Lige præcis. Ja. Ikke? Ja. Og så har vi abonnementsformen, som man jo også kender fra sin avis, hvis man har den alder, ikke? Altså, man betaler et månedligt beløb for at have adgang til det her. Og så er der den her, hvad skal man sige, meget karakteristiske nye free-to-play-model, som dækker over i hvert fald 2 typer af forretningsmodeller, hvor den ene er annoncer, og den anden, det er altså det, man så ligesom kunne kalde løbende tilkøb. Eller upselling, kan man også kalde det, ikke? Og hvad skal man sige, reklamer, det er mest på mobile platforme, det fylder noget. Det har ikke traditionelt, annoncering har ikke traditionelt været en væsentlig del af computerspil som forretningsområde, men det fylder altså en hel del mere på de mobile platforme. Og så tilkøb, det er simpelthen et spørgsmål om, ja, altså det er dybest set, det svarer til at gå en tur på Bakken, ikke? Det er gratis at komme ind, men der er ikke noget derinde, der ikke koster et eller andet. Når det kommer til stykket, så når du vender hjem om aftenen, så er din pung alligevel en lille smule lettere, end da du ankom. Og det er egentlig nøjagtigt det samme princip i computerspillene, og så kan det være låst spilindhold, man køber sig adgang til. Det kan være spilsæsoner. Det kan være virtuelle penge, altså ligesom Matador-penge, som man køber i spillet for at kunne købe andre ting i spillet. Og så kan det altså også være de her såkaldte lootboxes, eller det som man også kunne kalde sådan, hvad skal man sige, tilfældige belønninger. Jeg prøver for dem, der eventuelt ikke måtte kende til lootboxes. Ja. Det ved jeg er noget, du virkelig har beskæftiget dig meget med i din forskning. Ja. Altså, jeg har blandt andet et aktuelt forskningsprojekt omkring det, og jeg sidder og analyserer nogle data netop nu omkring det. Lootboxes, det er simpelthen en beholder. Altså, den kan tage mange former, alt efter hvad for et spil vi taler om. Men det er sådan en kasse i spillet, der indeholder et eller andet, som både kan være sådan rimelig jævnt, eller også helt fantastisk. Og du ved simpelthen ikke, om den indeholder det ene eller det andet, før du har betalt. Det er en lykkepose. Det er dybest set en lykkepose, eller et kinderæg, eller sådan. Og vi kan jo sådan ligesom, hvad skal man sige, vi kan huske det fra vores egen barndom, hvor man også kunne købe lykkeposer rundt omkring. Og man kan så sige, på den måde kan lootboxes sådan set også være ret så uskyldige. Hvis det, du vinder, svarer i spilverdenen nogenlunde til det, du vinder, når du åbner dit kinderæg. Ikke? Men det er jo klart, at det kan blive en del mere problematisk, hvis noget af det, der befinder sig i den her lootbox, er noget, som er omsætteligt til penge, for eksempel på diverse grå markeder på internettet. Det vil sige, at hvis nogle af de ting, du vinder i den her lootbox, så faktisk er noget, du kan omsætte til penge. Hvad kunne det være? Det kan for eksempel være sådan noget som skins i Counter-Strike, fordi at der eksisterer et spil. Hvor mange herinde kender spillet Counter-Strike? Ja. Det var det er der nogle stykker, der gjorde. Godt nok. Jamen, så ved I også godt, at skins i Counter-Strike, de kan omsættes til penge på diverse grå markeder. Det vil sige, du kan både, hvis du vinder et skin, som du allerede har i forvejen, så kan du sætte det til salg på platformens egen marked. Hvis du gør det, så ryger det, du tjener, ned i din wallet, og så kan du kun bruge det på nye spil. Men du kan sådan set også sætte det til salg på et godt marked uden for spillet, og så er det meget lettere at få omsat til, hvad skal man sige, dollars, euro eller krypto for den sags skyld. Og i det øjeblik, de kan omsættes til penge, altså, så bliver det jo noget tættere på det, man kunne kalde regulær gambling, de her lootboxes. Så det er sådan ligesom en ting, altså de her lootboxes bevæger sig i en gråzone, der for nogens vedkommende er sådan en slags pseudo-gambling, og så for nogens vedkommende er regulær gambling.
Og det handler ikke kun om, de kan omsættes til penge. Altså kan man sige, det er jo også et spørgsmål om, det simpelthen har en stor social værdi, eller en stor affektionsværdi i spillerfællesskabet. Et rigtig godt eksempel kunne være de der fodboldkort, du vinder i FIFA, for eksempel, eller EAFC, som det hedder nu. Men de har fodboldspil, hvor du kan vinde fodboldkort, hvor man kan sige, der er bare ret stor prestige forbundet med at vinde Messi som fodboldkort. Ikke? Og der vil det ligesom være den samme, altså rush, du får. Ikke? Jo. Så alt efter, om du anlægger et strengt økonomisk perspektiv, eller sådan lidt mere psykologisk perspektiv, så er det gambling eller ikke gambling. Den økonomiske definition har fokus på, om der går penge ind, der finder en eller anden form for randomisering sted, og der kommer penge ud. Ja. Hvis de 3 kriterier er opfyldt, så er det gambling ifølge lovgivningen. Og der er jo mange af de her spiludbydere, som så ligesom er dygtige til at gøre det rigtig svært at omsætte det, der kommer ud til penge. Ikke? Jo. Og så er der andre, der er lidt mere ligeglade. Men altså, hvis man er psykolog, så er man måske lidt mere interesseret i nogle af de psykologiske mekanismer, som de her tilfældige belønninger afstedkommer. Og hvad er det? Altså, det kan... Altså, jeg har jo egentlig været ret stor kritiker af hele den her snak om dopamin. Men hvis der er et sted, hvor ordet dopaminkick har sin relevans, så er det faktisk specifikt i relation til gambling. Det er faktisk der, hvor man har kunnet konstatere, at der er den tydeligste sammenhæng imellem altså det her dopaminspor, der får dig til at opsøge lige præcis den her belønning, frem for alle mulige andre belønninger igen. Så det er virkelig noget, hvad skal man sige, der graver et spor foran dig. Så når man køber sin lootbox, så køber man også lidt håbet om at få sit fix. Er det det? Ja, altså det væsentlige er jo bare, at dopamin er ikke et belønningsstof, så det er ikke det samme som endorfiner eller sådan noget. Det er et motivationsstof. Ja. Så det er simpelthen det, der vil gøre dig meget mere tilbøjelig til at opsøge lige præcis den her belønning, frem for alle mulige andre belønninger på et senere tidspunkt. Og der må man sige, at en tilfældig positiv belønning, det siger bare klik. Så den ligger der, og så ligger der alle de her gamblers fallacies, den her idé om, nu har jeg tabt 99 gange, så nu må jeg nødvendigvis vinde gang nummer 100. Som er jo, hvad skal man sige, en forskruet forståelse af, hvordan det ægte tilfælde fungerer, men ikke desto mindre sådan noget, som man kan sidde og bilde sig selv ind. Og den slags psykologiske mekanismer, de er jo lige virkelig, uanset om det er et fodboldkort med Messi på, eller om det er et skin, du kan omsætte til 5.000 kroner. Ja, altså meget af det der, jeg må tilstå, jeg har gået lidt på casino, især i mine yngre dage. Altså, og når du beskriver noget af det der, så lyder det jo som om, at det lykkedes spilverdenen, dele af den i hvert fald, at inkorporere sådan en slags casinologik inde i spillene. Ja. Det, der gør det lidt vanskeligt, det er faktisk, at man kan sige, det tilfældige, og også den tilfældige belønning, er jo også karakteristisk for spil i bred forstand. Okay, så det har så også det en positiv virkelig altså man ruller jo også terninger i rollespil, ikke? Altså, der er tilfældigheder mange steder, hvor udfaldet vil gøre dig glad eller ked af det, ikke? Så det er svært sådan ligesom lige at trække stregen der, hvor det sådan ligesom går fra at være almindelig, hvad skal man sige, tilfældighed som en spilmekanik til at være gambling. Og jeg tror også, det er derfor mange tyr til den rene sådan økonomiske definition, fordi den er jo ikke til at tage fejl af. Men jeg forestiller mig så også, at det du beskriver med, at de kan gøre det på en måde, som undgår, at de falder ind under definitionen af gambling, gør vel så også, at at det er lidt sværere og så at holde styr på, hvad de laver, eller regulere det, eller altså, at det bliver et lidt mere det vilde vesten? Ja, altså det gør det, og man kan sige, der er 2 ting, som gør det. Og det ene er, at mange af de her fænomener placerer sig sådan lige i krydsfeltet mellem, hvad er spillemyndighedens ansvar, og hvad er Konkurrence- og Forbrugerstyrelsens ansvar. Okay. Altså, så noget af det falder ind under forbrugerbeskyttelse, og det er, at vores børn og unge har krav på særlig beskyttelse som sårbare forbrugere. Og noget af det falder ind under spillemyndighedens område, som er pengespil. Og det der med lige at finde ud af, hvornår skal det falde til den ene side, og hvornår skal det falde til den anden side, det er rigtig vanskeligt. Og derudover kan man sige, så er det rigtig svært at håndhæve online. Fordi at online, der bevæger vi os lige pludselig ud i sådan et overnationalt rum. Ja. Samtidig med i særdeleshed spillelovgivningen er utrolig national. Og vi mangler faktisk en fælles
europæisk lovgivning for det her, der gør det muligt at arbejde sammen på international plan omkring det. Dermed ikke sagt, at vores spillemyndigheder i Europa ikke arbejder sammen, men de er sådan lidt forhindret af, hvem de sådan ligesom må sætte foden ned over for i forhold til, hvor i verden vedkommende befinder sig, og hvem i verden vedkommende henvender sig til. Altså er det en dansk gambling streamer henvendt til et dansk publikum, jamen så må spillemyndigheden komme efter vedkommende, men hvis det er en dansk gambling streamer, som henvender sig til et internationalt publikum, så kan vedkommende sådan set fortsætte. Og den anden vej rundt, så kan det jo også være svært, hvis der er nogen, der udbyder pseudo-gambling eller regulær gambling til danske børn og unge et andet sted i verden, at komme efter dem, ikke? Ved vi noget om, hvorvidt den her gamblificering af gamingverdenen, om den forsager afhængighed, eller om den forsager ludomani, eller altså, er der noget i den sammenhæng, vi har hård data på? Altså, jeg sidder faktisk og analyserer lige præcis de data lige nu. Og med far for ligesom, nu skal jeg passe på med, hvor meget jeg siger, før jeg har slået nok på min analyse. Men der er stor forskel på, hvilken type gambling vi taler om. Man kan sige, at sportsbetting, der ser gaming ikke ud til at have den store betydning. Og det havde jeg egentlig forventet, det ville, på grund af netop de her spillerkort i FIFA. Ikke? Men der ser det ud til i højere grad at være sociale medier, man skal se efter. Mens hvis vi ser på sådan noget som skin gambling, altså som sådan set bare regulær gambling med de her skins, der kan bruges som tokens, netop fordi de er penge værd, og online casinoer, så ser de her lootboxes ud til at have en større betydning, og sådan set have en signifikant betydning. Det væsentlige er jo så, hvor stor er den betydning i forhold til alle mulige andre forhold, som for eksempel køn og alder, som stadigvæk ser ud til at have den allerstørste betydning. Okay. Så det er jo noget af det, jeg sidder og prøver at måle ud på nu. Altså lootboxes betyder noget, men hvor meget betyder det i forhold til alle mulige andre faktorer? Det er jeg ikke helt tydelig på endnu. Og nu nævner du selv køn og alder. Hvad står frem der? 18-21-årige unge mænd. Ja. Ja. Og det er meget markant. Jamen, det er virkelig markant. Men altså noget andet, som jeg synes er markant i mine data, det er så, at vi kan se, at gambling påbegyndes tidligere. Altså det påbegyndes på et tidspunkt, hvor de ikke burde kunne gamble, men ikke desto mindre gambler. Hvordan finder det sted? Jamen, det er jo så blandt andet skin gambling. Altså, fordi udover de her lootboxes i spillene er en sådan slags pseudo-gambling, så er det klart, at i det øjeblik, det der kommer ud af dem, får karakter af en eller anden form for, hvad skal man sige, intern valuta, så kan de jo indgå i alle mulige andre praksiser, som man vil regulere hårdt, et øjeblik, man har anerkendt det som rigtige penge. Ikke? Som for eksempel regulær casinospil. Altså, så det øjeblik, du sådan ligesom kan gå ind og spille, altså det kan være roulette og blackjack og alle mulige andre klassiske casinospil, som du kan spille på online casinoer, men hvor din indsats altså er de her skins, og så er der bare ikke nogen kontrol med din alder. Nej. Så kan det jo være en eller anden 12-årig knægt, som har vundet nogle skins i Counter-Strike, eller i en lootbox i Counter-Strike, og dem skal han ikke bruge til særlig meget, og så kan han jo lige så godt prøve at spille et eller andet for dem. Eller sådan. Og er det sådan, som jeg ved, det er med nogle andre former for afhængighed, at jo tidligere man bliver eksponeret for noget, jo større er man i faregruppen for at... Det har jeg i hvert fald hørt dygtige mennesker fra Center for Ludomani sige. Ja. Jeg er ikke tilstrækkelig inde i forskningen til, at jeg sådan ligesom tør sidde her og slå det fast. Nej. Men altså ja, der er nok en grund til, at vi har lagt grænsen, og vi er ikke som de eneste, men altså man i nærmest hele verden har sagt, at mindreårige ikke skal gamble. Du nævnte også for mig i forberedelsen til den her samtale, fordi nu sagde du lige 12-årige her, men hvis jeg husker rigtigt, så er det faktisk endnu yngre. Altså, hvis vi tager et spil som Roblox, eller sådan, kan du ikke fortælle, hvordan at der helt dernede også... Men det er jo egentlig det samme fænomen igen. Ja. Altså, det er jo fordi, at Roblox forretningsmodel helt overordnet set er den her platformsbaserede møntfod, der hedder Robux. Jeg ved ikke, om der er nogen, der har børn, som har udbetalt lommepenge i Robux. Nej. Men det vil de gerne have, ja. Ikke sandt? Og det er jo selvfølgelig, fordi der er simpelthen en regulær økonomi inde på den platform, som bygger på Robux som den grundlæggende møntfod.
Og det fungerer simpelthen på den måde, altså hvad skal man sige, Roblox adskiller sig en lille smule fra de andre platforme. Den svarer måske i virkeligheden lidt til altså YouTube er nu 2005 eller 2009 eller sådan, hvor det stadigvæk var amatører, der var inde og kreere en hel masse indhold. På samme måde, så de spil, du spiller på Roblox, det er ikke sådan klassiske spiltitler som Grand Theft Auto eller hvad ved jeg. Det er sådan nogle amatørspil, som amatører er inde og laver og tilbyder hinanden. Og de creators, der er inde og lave spil derinde, de kan så ligesom både tjene nogle Robux for folk der, eller på andre måder, altså få nogle Robux i hus, som de så kan få omsat til rigtige penge på deres side af platformen. Og hvordan kommer de penge så ind på platformen? Jamen det er sådan ligesom ved, at vores børn køber Robux for deres lommepenge, for at de kan komme til at spendere dem på spillene inde på platformen. Så det er, og hvad skal man sige, hvem kontrollerer vekslekursen? Det gør Roblox. Og det betyder jo, at der opstår en ret omfattende økonomi der. Men det er klart, det øjeblik, altså det er næsten en lov på linje med Moores lov. Altså det øjeblik, at to individer kan udveksle de her items, virtuelle penge inde på en platform, så vil der opstå en grå økonomi omkring det. Og så vil man lige pludselig kunne omsætte de her Robux til redde penge uden for Roblox, og hvor man simpelthen bare har nogle aktører, der har fundet ud af, hvordan er det, vi knytter udvekslingen af Robux inde på platformen til udvekslingen af rigtige penge uden for platformen. Og det øjeblik, det sker, så har vi igen alle de her økonomiske praksiser, som man vil regulere hårdt alle mulige andre steder, og hvor, hvad kan man sige, det, der bekymrer de voksne er gambling, det, der bekymrer børn er i høj grad scams. Altså det der med, at de hele tiden scammer hinanden, ikke? Og bliver scammet, og måske også lidt hen ad vejen, fordi forældrene ikke tager det så alvorligt, for normaliseret de her scams som noget, man bare må finde sig i. Og det er jo også rigtig problematisk. Tilbage til det, du sagde tidligere med, at i gode gamle dage, der vidste man lidt, hvem man stod og spillede med, men nu ved man ikke, om de vil en det godt, eller de vil en det skidt. Er det der, hvor scamsene finder sted? Altså? Ja, og der jo netop ikke er nogen regulering af de her økonomier. Altså det er sådan nogle økonomier, der eksisterer i en eller anden underlig gråzone, i et eller andet underligt krydsfelt mellem rigtige penge og matadorpenge. Og det gør vi måske ikke som voksengeneration, eller de myndigheder, der ellers ville have ansvaret, hvis børn blev scammet, eller blev tilbudt ureguleret gambling, jamen så vil de stå klar til at håndhæve dansk lovgivning på området, men der er simpelthen ikke den samme opmærksomhed i de her områder, fordi de netop er så grå, de her zoner, ikke? Jeg hører dig også sige, at hvis en ung fyr kommer og siger, jeg blev scammet, min skins er, nu bruger jeg ord, jeg knap nok jeg skal bruge, min skins er blevet scammet, eller at så er der måske en tendens til sådan at negligere det lidt, eller? Ja, victim blame nærmest, så må du lære at passe lidt bedre på dig selv. Og det er jo lidt ærgerligt, fordi at det, og det ved jeg i hvert fald fra nogle af de rigtig dygtige mennesker over i Center for Digital Pædagogik, sandsynligheden for, at du selv scammer andre, hvis du selv bliver scammet, er ret stor. Og før vi har set os om, har vi faktisk fået normaliseret scams som en almindelig måde at berige sig økonomisk på. Og så begynder vi jo faktisk at få, hvad skal man sige, en lidt uheldig økonomisk dannelse ind i ungdommen, fordi vi ikke er til stede som voksne i de her rum. Yeah. Og man kan sige, at vi ville jo aldrig, hvis vores dreng kom hjem og havde fået stjålet sin cykel, så ville man jo ikke sige... Det er, hvad der sker. Det er, hvad der sker. Så må du lære at passe lidt bedre på. Ikke? Altså, så vil man sige, det er da helt forfærdeligt. Det må man ikke. Det er forkert, nogen har gjort det ved dig. Ja. Ikke? Ja, fordi de lærer vel nærmest på en måde sådan, nå okay, hvis det er det, der sker, så vil jeg hellere være den, der gør det, end den, der bliver udsat for det. Ja, eller de prøver, hvis ikke de får hjælp fra voksengenerationen, altså så kan det jo godt være, at de prøver at dække deres tab ved selv at skamme andre, ikke? Jeg har en lidt sjov anekdote. Jeg talte med Mathias fra Center for Digital Pædagogik, der viste mig et billede fra en workshop, hvor de havde spurgt sådan nogle 10-12-årige, hvad de skulle gøre, hvis de var blevet scammet i Roblox. Og punkt 1, det var selvmord. Altså, for sjov, ikke? Altså, de sidder jo og joker i de der grupper, ikke? Og punkt 2, det var vold, ikke? Og punkt 3, det var så at tale med en voksen. Okay. altså den der, altså, de har jo selvfølgelig, altså man sidder jo også og kører hinanden op i sådan en fokusgruppe, så det er ikke fordi, jeg tror, de vil gå selvmord eller slå nogen. Men det er bare meget sjovt, at den voksne alligevel kommer ind på 3. pladsen i det der hierarki. Det synes jeg måske burde mane til lidt eftertanke, ikke? Ja,
Og hvilket måske skyldes så oplevelser af, at det at gå til voksne ikke fører rigtig noget. Altså måske i virkeligheden en bekymring for, at det første, der sker i det øjeblik, jeg rejser et problem her, det er, at jeg bare bliver afskåret fra det. Ja, så må du ikke spille mere. Så må du ikke spille mere. Så lukker vi for Roblox, og det vil de jo ikke risikere. For det er der, alle deres venner er. Men så lad os lige bruge det som anledning til at snakke om, hvad skal man så? Altså, som forældre, det lyder som om, du er lidt tøvende over for, at man kører sådan forbudsstilen. Ja, altså jeg synes jo, det er rigtig, rigtig ærgerligt, at vi har fået reduceret voksenrollen til en, der handler om at dosere skærmtid. Fordi det forhindrer os i at have en ordentlig dialog med vores børn og unge. Og det er noget lidt tilsvarende, der sker, hvis vi bare tyr til forbud. Altså, at forbudene har det medtræde i stedet for den tillid, der skal til for at have en åben dialog omkring det. Og det er virkelig vigtigt, at vi ikke taber den dialog. Fordi det er det hul igennem til vores børn og unge mennesker, vi er nødt til at have, også hvis de ender i virkelig alvorlige problemer på nettet. Altså, fordi det kan de jo også gøre. De kan jo ende i kløerne på nogle scammers, altså, som er virkelig farlige for dem, eller nogle groomere, der er virkelig farlige for dem, eller de kan blive udsat for voldsom mobning. Og hvis deres oplevelse er det øjeblik, de rejser et problem, så vil de blive mødt med et forbud. Så er de måske mindre tilbøjelige til at søge voksenhjælp i en situation, hvor der virkelig skal nogle voksne til at hjælpe dem. Så for mig at se, så er det virkelig væsentligt, at vi som voksne først og fremmest sørger for at holde den her dialog åben. Det er ikke ensbetydende med, at vi aldrig må sige nej, eller at det ikke kan være nødvendigt at sætte et forbud op. Men altså, de fleste, der har børn herinde, ved jo i hvert fald, at forældreautoritet skal doseres med stor varsomhed, hvis det skal have nogen effekt. Altså, hvis man råber højt hver eneste dag, så holder råbet op med at have nogen effekt. Ja. Og så er man nødt til at finde på noget endnu voldsommere, for at det skal virke. Så alene af den grund, så er det først og fremmest dialog, og så noget med at tænke virkelig grundigt over, og måske også tale med andre voksne, og med nogle eksperter om, hvornår er det så forbuddet alligevel måske er nødvendigt. Som for eksempel, vil jeg mene, ved gambling. Ikke? Ja, jeg ved, nu taler jeg med dig som forsker, men jeg ved også, at du er forælder og har børn, som er eller har været igennem teenageårene. Altså, taler du også af personlig erfaring her? Ja, altså, men man kan sige, jeg har jo længe, altså også fordi, at, jeg var jo formand for Medierådet for Børn og Unge, eller for kvinde, for person, da jeg havde små børn. Så der havde jeg jo allerede adgang til utrolig mange ressourcer og samtaler omkring det her spørgsmål. Så man kan sige, det er jo ikke sådan, at jeg har ændret min strategi undervejs i forhold til det her, men jeg tror, jeg er måske blevet mere skarp på dilemmaet. Fordi at jeg er måske også blevet mere opmærksom på, at vi kan ikke løse alt med dialog. Og jeg er måske også, jo mere jeg er blevet sporet ind på de her forretningsmodeller, er jeg blevet opmærksom på, hvor meget forældre også har krav på, der er et grundlæggende beskyttelsesniveau. Altså nogle problemer, forældre ikke skal være tvunget til at tage stilling til. Yeah. Fordi de skal ikke kunne gennemskue alle de shady forretningsmodeller, deres børn bliver udsat for, eller potentielt kan blive udsat for på internettet. Der må vi have vores myndigheder på banen, og de myndigheder må have nogle ressourcer, der sætter dem i stand til at håndhæve, altså opretholde det samme beskyttelsesniveau online, som vi har offline. Og hvordan oplever du som forsker, at myndighederne bruger din forskning, henvender sig? Er de nysgerrige? Gør de noget? Altså, hvad? Jamen, det synes jeg bestemt, de gør. Altså, jeg har haft mange gode snakke, altså både med Spillemyndigheden og med Konkurrence- og Forbrugerstyrelsen og med alle mulige andre. Altså, for mig at se er problematikken lige så meget, at vi mangler ressourcer til at håndhæve det. Altså, det bliver meget på projektniveauet hele tiden. Simpelthen fordi, at det er enormt ressourcekrævende at opretholde det beskyttelsesniveau online. Det kræver simpelthen, at der er flere mennesker ansat til den opgave, som sidder med ekspertisen i forhold til, hvordan vi håndhæver det online. Det er bestemt ikke sådan, at det ikke kan lade sig gøre, men det kræver flere ressourcer, end der lige nu bliver investeret i det. Jeg kunne tænke mig lige at vende tilbage til de her 18-21-årige unge mænd, som du nævnte, uden tøven, som den gruppe, der var hårdest ramt. Ja. Kan du sige noget om, hvorfor? Eller hvad det er, der gør dem særlig udsatte
særligt sårbare over for de her mekanismer, eller hvad deres vej ind i det er? Altså, der er flere ting i spil. Altså, først og fremmest ser det, og det er jo ikke mig, men Johanne Kirkeby, også fra Københavns Universitet, som er i gang med en rigtig spændende PhD om emnet, hvor hun blandt andet ser på, hvordan gambling mange steder erstatter gaming som en form for fællesskabskultur i skolen. Så der er også mange drenge, som lærer at gamble hen i skolen, ikke fordi de nødvendigvis er gambler i hjertet, men fordi at det er måden, man sådan ligesom relaterer sig til drengefællesskabet hen i skolen på i dag. Jeg har også hørt, at de står simpelthen i frikvartererne og gambler på whiteboardet næsten, så kobler de og lige man kan jo også se telefonen på op, brugsmønstrene, ikke? Altså at Mr. Green, det er der, de bliver brugt i dagtimerne, når uddannelsesinstitutionerne er åbne. Altså, så der ser ud til at være opstået sådan en eller anden fællesskabskultur omkring det. Og så tror jeg også, der er noget med en ny maskulinitet, der vokser frem på nettet. Altså en ny idé om, hvordan man tjener sine penge. Og hvor, den her gambling, og især gamblificering, skvulper over, eller folder sig ind i alle mulige andre aktiviteter, herunder i det hele taget vores økonomiske dannelse, herunder i det hele taget vores økonomiske adfærd. Altså her tænker jeg på sådan noget også som investering, men især også daytrading, cryptotrading og så videre. Altså at det bliver meget sådan lidt to sider af samme sag. Altså det er næsten same, når man sidder og gambler på Mr. Green, eller et ikke reguleret site, eller om man sidder og trader krypto og ser de her kurver gå op og ned, og det kan være den samme følelse af dopamin-rush, man får, når man lige pludselig tænker, nu har jeg tjent nogle penge, nu gik kurven opad. Ja, og det passer så til sådan moderne forestillinger om, at en mand skal være entreprenant og selv klare sig, og ikke sidde som lønslave i et eller andet job. Og Ja, der hvis vi sådan skal helt op på de høje nagler, handler det måske ikke kun, altså det kan hurtigt blive fremstillet som ufornuftige, risikovillige unge mænd, der bare gerne vil være smarte i en fart og komme hurtigt til penge. Men det, jeg har læst af forskning på området, fortæller sådan set også en lidt anden historie. Det handler også om en faldende tillid til det økonomiske system, om den så er berettiget eller ej. Så tilliden til, hvis jeg tager den her uddannelse og arbejder hårdt og sparer op, jamen så skal jeg nok få et trygt liv, og så skal jeg nok få adgang til en bolig. Altså så op på de helt høje nagler, så handler det faktisk også om tilliden til, om det egentlig, om den fortælling, samfundet har til en om, hvordan man skal klare sig godt, stadigvæk holder vand. Og det er jo måske en begrundet nok mistillid til den samfundskontrakt der. Ja, altså i hvert fald, hvis man ser på boligmarkedet, ikke? Altså, så de ting hænger måske mere sammen, end vi lige går og tror. Og så er det jo lidt lettere at slå hen, som om de er bare utrolig ufornuftige, og måske også lidt forkælede. Men så enkelt er det altså ikke. Altså, jeg ved, at en af de influencer, der har været populære i den verden af mænd, Andrew Tate, at han jo på den ene side taler til sådan nogle klassiske maskuline dyder, men så har han jo også en helt anden verden, som netop handler om hvad er det, hans skole hedder? Hostler University? Eller ja, det hed det oprindeligt. Nu tror jeg, det hedder Real World Platform, eller noget i den retning. Han har vist lukket Hostler University ned. Jeg ved ikke, om det var på grund af sagsanlæg. Men det er vist nogenlunde den samme forretningsmodel, han kører sit nye sted. Ja, og det er nogle sjove overlap, der er der mellem noget hypermaskulint, og så noget... Ja, en eller anden form for trading-afhængighed. Altså, ja, eller i hvert fald nogle løfter om, at hvis du bare gør, som jeg fortæller dig, skal du nok blive rig. Så skal du nok få finansiel succes. Ikke? Og det er nok et problem, synes jeg. Altså, jeg synes måske ligefrem, at vi har svigtet de unge mænd lidt ved at hænge os så meget i det hypermaskuline, eller den her toksiske maskulinitet, som i mine øjne nok lige så meget bare er et marketingtrick. Altså det er en måde at få enorm traction på de sociale medier. Samtidig med, at vi har været enormt dårlige til at få diskuteret den bagvedliggende forretningsmodel. Fordi hvor mange er rent faktisk blevet rige af at følge Andrew Tates råd? Er der nogen, der har spurgt om det? Er der nogen, der har prøvet at undersøge det? Altså de eneste artikler, jeg har fundet, som
egentlig på en eller anden måde forholder sig til det, fortæller sådan set en modsat historie. Altså i bedste fald, så sælger han en meget, meget dårlig vare. I værste fald, så er det et scam. Altså, så det du siger er, at vi har fokuseret meget på de meget kvindefjendske ytringer, der kommer der, og som vi så gør, at vi har været bekymret for, at en generation af unge mænd vokser op og er super sexistiske og misogyne. Men du pointerer så, at måske er de her unge mænd i virkeligheden bare foder for hans pengemaskine. Ja, lige præcis. Og i virkeligheden så hans udsagn, udover, hvad skal man sige, at det giver ham en enorm stor synlighed, både i mainstream media og på sociale platforme, så kan man sige, så trækker de netop også, altså de prikker lige præcis til de her unge mænds angst for ikke at lykkes. Og hvor definitionen på at lykkes i stigende grad bliver at have finansiel succes. Mm. Ja, det var at vende den 180 grader. Jeg kommer sådan til at tænke på det ord, du har nævnt et par gange her, altså som er økonomisk dannelse. Ja. Som jeg faktisk ikke tror, jeg har stødt på før. Nej. Jeg ved ikke, om du lige kunne måske sætte lidt flere ord på, hvad der ligger i begrebet økonomisk dannelse. Altså, det er måske lige så meget et begreb, jeg selv har fundet på. Det kan jeg godt lide. Altså, man kan sige, altså, jeg har jo i lang tid som medierådsformand diskuteret digital dannelse, og jeg har jo også diskuteret digital dannelse specifikt i forhold til et bredere dannelsesbegreb, altså i sådan ren kantiansk forstand, altså myndiggørelse, empowerment, for at bruge et godt dansk ord, altså det her med at få vores unge mennesker til at træde i karakter som selvstændige medborgere, der kan tage vare på sig selv, og tage vare på deres samfund. Ikke? Det er jo ligesom det, vi forstår ved dannelse, og man kan sige, det har jeg jo så ligesom, der har jeg jo i mange år haft fokus på, hvad så den digitale dimension af det dannelsesbegreb. Men der må man sige, de seneste års forskning har jo skærpet min opmærksomhed på, hvor meget det økonomiske betyder i den forbindelse. Og det er ikke bare økonomiske færdigheder. Altså det er ikke bare noget med at forstå rente og den slags ting. Det betyder også rigtig meget. Altså de økonomiske færdigheder er også væsentlige for at kunne være en selvstændig borger, der kan tage vare på sine egne anliggender. Men det er sådan set også noget med at få nogle gode økonomiske værdier. Og der kan man jo se i nogle af de her nye finansielle ungdomskulturer, der vokser frem online, at det er nogle radikalt anderledes økonomiske værdier, der vokser frem, som netop handler om finansiel succes, som handler om passiv indkomst, og som også hurtigt bliver fortællingen om, at det kun er nyttige fjolser, som har et 8-4 job og får en almindelig løn. Det er svagt at spare op. Man skal hellere investere sine penge, og så videre, og så videre. Og det er sikkert virkningsfuldt, fordi det ikke nødvendigvis er helt forkert. Men det er jo heller ikke helt rigtigt. Og det er endnu et af de steder, hvor det er væsentligt, at vi som voksengeneration er en lille smule mere til stede i den samtale. For måske at være med til at skabe en god økonomisk dannelse, som en del af den samlede dannelse. Også hvad for at gøre de her unge mennesker mere modstandsdygtige over for alt det, der lokker i gamingverdenen, i gamblingverdenen? Ja, altså både det, at de skal kunne passe på sig selv, ikke? Men også fordi man kan sige, at vores samfund som sådan afhænger jo på en eller anden måde af, at folk har en fornuftig og ansvarlig økonomisk adfærd. Så hvis det er det modsatte, man ret konsekvent lærer online, altså så bryder systemet jo sammen. Scam eller blive scammed? Ja, lige præcis. Altså hvis det bliver lige pludselig betragtet som en fuldstændig normal ting, altså hvad skal man sige, hvis ikke det var en helt almindelig norm, at vi ikke bryder loven. At hvis det var fuldstændig normalt, at vi alle sammen bare gik og brød loven hver dag, fordi det kan da være lige meget, så ville politiet jo ikke have en chance. Nej. Den eneste grund til, at politiet kan løfte sin opgave, er, at det trods alt er en minoritet. Det er en lille gruppe afvigere, som synes, det er helt i orden at bryde loven sådan på fast basis. Noget lidt tilsvarende kan vi jo tale om med økonomiske scams. Altså hvis det bare ligesom regnes for fuldstændig normalt, og hvor kan jeg lave en lille fed fidus, og hvis han lader sig snyde af mit scam, så er han da også bare lidt for nem, og så videre. Jamen så bliver det faktisk rigtig svært at opretholde en robust økonomi.
Vi har været vidt omkring, Anne-Mette Thorhauge, og det har været enormt spændende, synes jeg. Og jeg ved næsten ikke, om det er muligt for mig at bede dig om, hvis du skulle ønske af lytterne her, hvis de kun kunne tage én ting med dig fra den her samtale. Hvad skulle det så være? Dialog frem for forbud. Der bliver nikket og sukket rundt omkring i salen her. Jeg synes, det er et rigtig godt sted at stoppe. Tusind tak for at dele ud af din enorme viden, Anne-Mette Thorhauge, medieforsker ved Københavns Universitet her i Verden forsøgt forklaret. Giv hende lige en hånd. Du har lyttet til Verden forsøgt forklaret. En udsendelse fra Københavns Universitet, udviklet med støtte fra Novo Nordisk Fonden.